Velkommen til podcast med Bartek og mig igen. Og jeg håber, du nyder vores nørderier. Det gør vi i hvert fald selv. Og i dag der har vi valgt en helt tilfældig bibeltekst, som Bartek lige vil læse op, og så tager vi udgangspunkt i den. Ja, vi tog en tilfældig en, og det blev så til 8:31 fra Romer. Hvad er der med at sige, at Gud for os? Hvem kan der være imod os? Han, som ikke sparede sin egen søn, men gav ham hen for os alle, vil han ikke med ham skænke os alt? Hvad vil anklage Guds udvalgte, gøre Gud retfærdig? Hvad vil fordømme? Kristus Jesus er død, ja endnu mere. Han er opstået og sidder ved Guds højre hånd og går i forbøn for os. Hvem kan skille os fra Kristi kærlighed, nød eller angst, forfølgelse, sult eller nøgenhed, fare eller svær? Ja. Og jeg kan jo ikke lade være med at tænke på historien om Job og om Jesus, fordi Job blev udsat for alt mulige ubehagelige ting. Fra vabler og sygdom og andet, men han troede stadig stærkt, og dermed havde på en måde Satan ingen magt over ham, på trods af alt, hvad han udsatte ham for. Og man kan så sige, at Jesus blev korsfæstet på en grusom måde. Og hvis Job, som tilbeder Gud, og Jesus, som er Guds søn, bliver behandlet, som de gjorde, hvad kan der vente os? Ja, men altså, jeg tror faktisk, det er rigtigt. At der kan sagtens vente os alt muligt virkelig grimt og ondt, selvom vi tror på Gud, og selvom vi tror på Gud som en kærlig far. Eller, jeg holder meget af at læse en andagtsbog af Wilfred Steenisen, og han siger, at vi mennesker, vi river Guds kærlighedsplan i stykker, fordi han bruger egentlig alt ind i sin kærlighedsplan, men vi river den i stykker ved at fordele det på, hvad der er godt og hvad der er dårligt eller ondt. Og så hele den der, og vi har jo faktisk selv oplevelsen af, at nogle gange så er man igennem en ubehagelig oplevelse. Det kan være et dødsfald, og det kan også være et dødsfald, som ikke bare var en ældre, meget gammel person, men en meget yngre, som er sådan, så vi oplever det som uretfærdigt på en eller anden måde. Og det er da frygtelig ubehageligt og sorgfuldt og krise og alt muligt, men vi har jo også en oplevelse af, at så lærte man et eller andet af det, altså at der kom også noget godt ud af det. Ikke at det vedkommende, hvis man kunne gøre det om, ville man ikke, bare lade hende der dø, fordi så får jeg noget godt ud af det. Det vil man jo ikke. Og jeg tror, at Steenisen, han tænker det mere som, at inde i det alt sammen, er der en form for åndelig udvikling, som fortsætter. Altså, fordi det er også så ville det for eksempel være en overgivelse til Gud, altså at man overgiver sig i endnu højere grad, hvis man accepterer, at nu var det så det her, der skete. Og det tænker jeg, at det er det, som Job gør, at han accepterer, at hvis det her er Guds vilje, så er det Guds vilje, og så er det sådan, jeg må leve, selvom det er højst ubehageligt. Ja. Altså, da min blindtarm sprang, så var det jo ikke en rar oplevelse. Det må jeg da indrømme. Men jeg er samtidig enormt glad for det, fordi jeg fik kommet tættere på døden, end jeg nogensinde har været før. Og det har givet mig masser af refleksioner. For eksempel her i sidste uge, der døde min søns hamster. Og han er en meget følsom dreng, og han græd. Og så sagde jeg så til ham, Rasmus, kan du huske, hvis du døde, og vi andre, vi blev så ked af det, at vi græd, og jeg blev så ked af det, jeg begyndte at drikke alkohol, og hele huset gik i stykker. Eller vi savnede dig, men samtidig ærede vi alt de gaver, du har givet os, således at vi kunne blive bedre. Hvad kunne du tænke dig, der ville, enten det ene eller det andet, at du døde? Jamen, så vil jeg hellere have, at de ærede mig. Hvordan tror du, din hamster har det? Vil hun gerne æres, eller skal vi bare grave os igennem
Selvfølgelig er det okay at græde, det er ikke det, men Ja. vi kan græde, og vi kan ære hende for de gaver, hun har givet os. Og så sagde han, ja, vi skal ære hende. Og så lysnede han op. Han er stadig lidt ked af det, og han savner hende, og siger, jeg savner Trine. Ja. Og så siger det gør vi andre også. Men samtidig, så kan han også se, jeg må hellere rejse mig, og så gå videre. Og så synes jeg faktisk, Trine har givet os en fantastisk gave, fordi vi har snakket om døden. Og vi har faktisk fundet et aspekt i det, hvor vi kan rejse os, og så bruge energien til at... Så tak, kære hamster, for dit offer, der har vist os vigtigheden, at vi alting ikke skal bakke op i hverdag, og alting ikke skal bare handle om det der computerspil eller lignende. Ja. Og som han sagde, far, levende væsener har 100 gange mere betydning for mig end et computerspil. Nå, hvor er han sød. Ja. Så er det virkelig kært, ikke? Jo. Og jeg fik også kommentaren på et tidspunkt, jamen, hvorfor køber I også hamster, de lever ikke særlig længe? Kan I købe dyr, der lever lidt længere? Sådan lidt, nej, fordi jeg synes, døden er en vigtig ting at snakke om. Og at det korte liv faktisk også har så meget betydning. Ja. Og så tænk en døgnflue, ikke? Hvor mange ting, den ikke når at opleve på det ene døgn. Ja. Men jeg tænker også, altså det der, altså det er jo noget af det, der sådan er lidt sygt i vores tid, synes jeg. Det er også det der med, at vi også selv altså skal leve længe og leve så længe som muligt. Hvor at altså det tror jeg tror ikke, at det sådan er, altså hvad skal man sige, jeg tror ikke, at det er Guds mening, at vi skal leve så længe som muligt. Jeg tror, at det er Guds mening, at vi skal leve, altså virkelig være til stede i livet og ånde det ind og ånde det ud med alt, hvad det indebærer. Og jeg tænker, at vi, jeg har lige haft sådan nogle meget gode snakke med min præst, hvor fordi hun havde en prædiken for noget tid siden, hvor det handlede om, at Jesus tager ud og fanger fisk, eller de er kommet ind og med bådene tomme og nettene tomme, og så sender han dem ud igen, og så kommer de ind med kæmpe fangst. Og så taler han om, at det skal være, at vi skal alle sammen blive menneskefiskere. Men der sagde hun i den der prædiken, at de der fisk, der bliver fanget der, altså det er jo så på en eller anden måde deres lod i tilværelsen. Det er at blive fanget og gå med til altså hvad skal man sige, indgå i en god middag til en fiskerfamilie, eller hvor de nu bliver spist henne. Og det er jo ikke, altså vi har ligesom bare på forhånd med vores jordiske menneskehjerner, så har vi dømt, altså vi må gerne spise fisken, men der er ikke nogen, der skal spise os. Altså der er ikke nogen, der skal, altså vi vil ikke dø for noget som helst. Og jeg tænker egentlig, der er noget smukt i, at jamen fisken, den giver så sit liv for os. Kirsebærtræet fælder alle sine smukke hvide blomster, bare for at der kan komme kirsebær, og bare for at regnormene kan grave alle de der hvide blomster ned i jordbunden og skabe mere muld. Altså. Og det tror jeg egentlig også, at det er meningen, at vi skal indgå i det kredsløb. Men det er vi, altså vi væger os, vi vil ligesom holde os ude af det. Og så vil vi selv bestemme, at det skal være sådan et liv, hvor man kun køber de kæledyr, der lever længe. Altså sådan som man, altså hvad er det for et mærkeligt ensartet liv, ikke? Jamen så bliver det jo kun, at man står op om morgenen og går på arbejde og er sammen med familien om aftenen og går i seng igen, altså og dag ud og dag ind. Og man doper sig selv fra alt, hvad der er ubehageligt. Ja. Da jeg skrev min første Not-ism-bog, så slutter den med, at vores forfædre og formødre vidste ikke alt. Så der er ting, de troede på var rigtige, som de så udlevede, prøvede af simpelthen, for at finde ud af, om det var det eller ikke. Og deres
hårdt arbejde har jo sået en masse frugter, som vi lever rigtig godt af. Men nu er det blevet også vores tur, ikke kun at spise frugterne, men også så og arbejde hårdt for de næste generationer, så de kan have nogle frugter at leve af. At vi på en måde kan forbedre os løbende og finde ud af, hvad er godt, hvad er dårligt, hvad kan vi anbefale, og hvad kan vi ikke. Og så kan de næste generationer sige, okay, på basis af det, jeg andre har oplevet, hvad kunne vi tænke os at prøve? Og det synes jeg i en eller anden måde er en smuk tanke. Man kan så spørge, er det så en progression? Og så skal jeg så sige, det ved jeg ikke. Man kan vælge at se det sådan. Nogle vil så måske sige, jamen, vi vælger ikke at have en progression. Og så prøver de det af, ikke? Hvilken betydning har det? Ja. For derfor, altså, det kan jo være, at vi på et tidspunkt vender tilbage til at sige, ej, ved du hvad, det gamle, det var så bedre end det nye. Så det er jo ikke altid en progression frem. Nej, og det er også, altså, jeg tænker også lidt, altså, hvad er frem? Altså, hvad retning er frem? Altså, hvis jeg vender mig om, så er frem jo den anden vej. Altså, med bakke bagvendt, kører man så forlæns, ikke? Ja. Altså, nej, men det er jo også noget, altså, jeg tænker egentlig, at der på en eller anden måde er en slags frem, og der er en progression. For eksempel så taler man jo i Det Gamle Testamente om, at man hævner 7 gange, og der er sågar også en, der hævner 77 gange. Og Jesus, han kommer så og taler om, at man skal tilgive, og man skal tilgive 7 gange, og han siger faktisk endda også, at man skal tilgive 77 gange. Og der tænker jeg overhovedet ikke, vi er. Altså, men vi er på den anden side heller ikke. Altså, der er ikke nogen i dag, der siger, at man skal hævne 7 gange. Altså, der er stadigvæk en eller anden. Der er ret mange, der er med på, at det er noget for noget. Altså sådan, så man hævner 1 gang, ikke? Og så er der nogen, der ikke er, altså, som troende burde man ikke være med på den 1 gang heller. Men det er man jo samtidig alligevel. Ja, og så er der dem, der er meget mere funktionsorienterede, der siger, jeg gider ikke hævne, jeg skal bare sørge for, at de ikke gør det igen. Ja. Men, altså, der findes jo mange måder at gøre det på, ikke? Men... Ja. Men der synes jeg alligevel, at der er, altså, hvad skal man sige, man kunne ikke tilnærmelsesvis få flertal for et hævne 7 gange perspektiv i dag, vel? Altså, og det har der man kunnet engang. Ja. Og det kan man ikke. Gange. Ja. Og det kan man ikke nu. Så på den måde er der et eller andet, der går frem. Men jeg tror for eksempel, at det der med, at vi vil have den her kontrol over alting. Altså kontrol over os selv, og kontrol over vores omgivelser, og over naturen, og kontrol over vores arbejdsprojekter. At der tror jeg faktisk, at vi er faret vild. Altså der er vi gået en vildvej, og der tror jeg, at vi inden så længe opdager, at den vej skal vi ikke videre af. Tværtimod skal vi ligesom lidt tilbage og finde ud af, hvad skulle vi have gjort. Altså en af de grundlæggende elementer til Not-ism, der handlede det om, jeg startede med René Descartes, som sagde, findes jeg? Det ved jeg ikke. Så jeg kan betvivle min egen eksistens. Men for at kunne betvivle min egen eksistens, er jeg nødt til at eksistere. Jeg tvivler, derfor er jeg. Ja. Og så har jeg så tænkt videre ud af den. Hvor kan jeg gå hen? Og så er det så, at okay, jeg ved, jeg findes, men hvad er det, jeg oplever? Det kan være en tegneserie, det kan være en video på YouTube, det kan også være, det er i mit rigtige liv. Men hvad det er, det kan jeg ikke vide, men det kan jeg kalde for erfaring. Erfaring kan jeg dele op i 2 grupper. Den ene er behagelig, og den anden er ubehagelig. Så den ene vil have mere af, og mindre af den anden. Men så kan jeg dele dem op i 2 yderligere grupper, så jeg får sådan en rektangel. Hvor den så hedder, den ene er behag, ubehag, og den anden er, jeg har kontrol over det, jeg har ikke kontrol over det. Det betyder, at det jeg har kontrol over, der kan jeg fjerne ubehaget, og der kan jeg så få mere af behag. Men det jeg har kontrol over, der kommer det bare, som det kommer. Ja. Men jeg kan jo lære af det, der kommer, som jeg ikke har kontrol over. Og dermed kan jeg vokse. Så kan det tænkes, at det jeg har kontrol over, det er det jeg kan kalde for mig. Og det jeg ikke har kontrol over, det kan jeg så kalde for Gud, eller hvad jeg gerne vil kalde det for. I hvert fald ikke mig. Selvfølgelig vil jeg være Gud for andre, fordi de har ikke kontrol over mig.
Så jeg er ikke en del af det, vel? Altså på den måde, så vi kan på en måde sige, at der er et gudbillede ud for det. Men hele essensen er i det, at når vi så prøver at lære Gud at kende og vokse selv i Gud, så vil vi også støde på et tidspunkt, hvor vi finder ud af, at vores kontrol faktisk hæmmer vores kontrol. Altså et godt eksempel på det er, hvis jeg gerne vil kontrollere mine følelser, så er jeg også nødt til at give slip på min følelse om at kontrollere følelser. For ellers så kontrollerer den følelse meget og styrer hele mit liv. Og så har jeg ikke kontrol over den følelse, vel? Så altså det bliver hurtigt paradokser. Og det eneste måde, vi kan komme ud af paradokser, det er, at vi skal finde et større billede. Men som også mennesker, tror jeg, der vil altid være et større billede. Indtil for Gud ligger ud på vores rækkevidde på en måde, ikke? Jo, det tror jeg også. Men det bliver jo også, altså når du sætter det jo også meget dualistisk op. Altså sådan, så jeg synes jo godt, man kan se det som meget, meget, og det er selvfølgelig for, at man i en eller anden grad kan forstå det, men så har man også selv forenklet noget, som så gør, at det bliver til et paradoks. Ja. Hvor at jeg tænker, der er en masse nuancer i, hvor altså nu bare det der med at være behageligt og ubehageligt, jamen det er jo det samme som med at dømme det noget som godt og ondt, og det er, det står rigtig mange gange i Bibelen, at vi ikke skal dømme, og det er ved at gå op for mig, hvor vigtigt det faktisk er. Jeg har sådan et meget banalt eksempel, men det er altså, at hvis vi, altså her i Danmark, der kunne vi sådan set nok godt finde et flertal for at afskaffe vinteren, ikke? Altså de fleste kan godt lide sommer og forår, og efterår kan være meget smukt. Men det der vinter, sjask og sharp der, det kan vi godt undvære. Altså jeg kan fortælle dig, at jeg ved, hvordan vi kan opfylde Jakobs Havgård medvind på cykelstierne. Ja, okay, lad os bare få det. Ja, det er, at vi sender skilte op, der viser, hvad vej vinden den blæser, og det er så vejrhaner. Ja. Og jeg kan jo ikke gøre for, at folk ikke vælger at cykle den retning. Nej. Det er meningen, man skal cykle, vel? Nej, det er rigtigt. Det er fuldstændig rigtigt. Det er et godt eksempel. Men jeg tænker også med den der vinter, altså så tænker jeg, at jamen, altså nu kan vi ikke afskaffe vinteren, men selv hvis vi kunne, så ville det jo gå, altså det ville jo der vil jo gå fuldstændig hat og briller i naturen, fordi vinteren er jo og der vil også gå hat og briller i os, fordi vi har jo også en brug for den der hvile. Nu kan man åbenbart, altså for der findes jo steder på jorden, hvor de ikke har årstider på vores måde, ikke? Men vi har jo alligevel en masse ting, som vi sådan tillægger specielt vintertiden, og som vi og det kom egentlig af, at jeg læste den der tekst i Prædikerens bog, hvor der er en tid til at miste, og en tid til at samle, der er en tid til at så, og en tid til at høste. Og så står der også, at der er en tid til fred, og der er en tid til krig. Ja. Og den er jo sværere, altså det der med, at der er en tid til at så, og en tid til at høste, den kan vi sådan umiddelbart godt forlige os med, ikke? Men der er en tid til fred, og der er en tid til krig. Så må der jo også ligesom ligge i det. Der behøver ikke at være lige lang tid. Altså det er jo ikke givet i den sætning, men det betyder, at der er krig en gang imellem. Og det er også en del af det hele. Og krig kan jo både være Israel, Palæstina og Rusland og Ukraine, som vi så tydeligt kan se nu. Men krig er jo også ufred og konflikt mellem mennesker, og for så vidt i ens eget sind også, ikke? Jamen, der er jo en gang imellem nødt til at være, altså i vores eget sind, der er der nødt til at være ufred en gang imellem, for at vi kan vokse af det, altså at komme. Nu virker det ikke som om, at vi vokser ret meget af det der Israel-Palæstina, vil jeg så sige. Men
Men jeg tror, der er noget, vi har misforstået, og jeg ved ikke, hvordan jeg skal gribe det an, men jeg tror, at hele den her, når vi snakker om, hvor forfærdeligt det er med de 2 krige, det er mest dem, der får opmærksomhed. Når vi snakker om i Vesten, fordi... Ja. Men jeg tror, der også er en forståelse på et højere niveau. Fordi i krig taber som regel begge parter, medmindre den ene er virkelig overlegen i forhold til den anden. Men selv, altså krigen i Irak for USA har jo kostet grusomme mængder penge. Ja. Og den regning kommer til at skulle blive betalt på et eller andet tidspunkt. Og vi må ikke glemme, at altså, hver gang vi for eksempel i lille Danmark bruger penge på noget, og vi tager det fra sygehusvæsenet, hvor mange mennesker døde så, ikke? Jo. Fordi der ikke var råd til at redde dem. Men jeg tænker, der er også en større forståelse end bare os, at når vi så har en krig, og individerne så lider af det, så bliver vi klogere på, at vi måske skal takle konflikter på en bedre måde. Og hvis vi kigger tilbage i historien, så var konflikter meget grusommere, end de er i dag. Selvfølgelig ved jeg godt, at vores våben er blevet endnu mere upersonlige og forfærdelige. Men altså, mangel på tortur var der ikke i gamle dage. Altså, og opfindsomhed og tortur. Og faktisk så kalder jeg tortur for en kunstart. Fordi kunst for mig handler om at give ny forståelse eller en ny type oplevelser, ikke? Og det kan man så sige, at det gjorde den så. Og faktisk så går tortur meget ind for mindfulness. Du skal være tilbage til stedet nu, ikke? Og virkelig mærke det. Altså, nu er vi rigtig sort i humør i dag, ikke? Men altså, hvis man læser om, hvordan vi har behandlet mennesker, tortureret dem og andet, og også vi kigger på, hvor mange mennesker, der døde procentmæssigt. Jeg tror nok, i 2. verdenskrig døde vist 8% af den globale befolkning. Men hvis Napoleonkrigen døde vist 12. Så godt nok var der færre mennesker, men det havde meget stor indflydelse på. Så måske går vi bedre i møde og forstår bedre og bedre, at krig er ikke den bedste udvej, og vi skal lære at håndtere konflikter. Men den her modenhed på højt niveau, den går bare så langsomt. Og det kan være, at du og jeg kan sige, hvorfor kan vi ikke takle konflikter bedre? Hvorfor kan vi ikke lave bedre ansættelseskontrakter? Hvorfor kan vi ikke? Men vi glemmer al den store umodenhed, der faktisk findes, som vi stadig skal håndtere, og ikke bare kan rykke os til næste niveau. Og det kan også godt være, at vores antagelser om, at vi skal bare køre på tillid, ikke? At der er så mange misforståelser, uafdækkede områder, at hvis vi gjorde det, så ville samfundet bryde sammen med det samme, ikke? Fordi nogen vil bare udnytte det. Jamen, det kan sagtens være. Men når du snakker om modenhed, så tænker jeg også, altså, at det er netop sådan en form for modenhed, eller bevidsthedsudvikling, eller som der skal til. Altså, det er det, vi mangler. Ja. For eksempel så har Charles Eisenstein, som jeg er meget stor tilhænger af, men han har sådan en tanke om, at vi faktisk alle sammen, at vi er forbundne, og det er vi jo sådan set også. Det ved vi et eller andet sted godt, men at vi har bildet os ind på forskellige måder op igennem historien, at vi er adskilt. Og det er jo blandt andet videnskaberne, der har, altså hvad skal man sige, haft gang i at forstå alt muligt, og så har de meget fornuftigt gået ud fra, at man kunne bedre forstå delene end helheden, ikke? Og så vi er rigtig gode til at forstå alle delene, men vi har til gengæld lidt mistet helheden. Men han siger, at for eksempel sådan noget som grådighed, som er jo et stort problem lige nu, kan man sige, men så siger han, at hvis vi virkelig vidste, altså og ikke vidste sådan vidensmæssigt kun, men hvis vi virkelig erkendte, at vi faktisk hænger sammen alle sammen som mennesker, og vi hænger også sammen med naturen, så ville vi ikke behøve at være grådige. Fordi at så ville hvis jeg kom til at mangle noget, så ville jeg jo kunne stole på, at det var der nok nogle andre, der gav mig noget så. Og det synes jeg faktisk er en meget spændende tanke, altså fordi jeg synes det er meget opløftende, fordi det er noget med, at så kan vi godt italesætte, at altså vi kan godt hjælpe sig med at forstå, at vi faktisk er meget mere forbundne, end vi lige går og tænker nu. Og så kunne vi
så ville vi faktisk blive lidt mindre grådige. Grådighed er et interessant begreb. Nu lad os lege med en tanke. Fordi grådighed kan være en form for beskyttelse af mig, af min familie. Og hvis nogen siger, at jeg er grådig, så forstår jeg det sådan, at nogen mener, at jeg overbeskytter mig selv mere på bekostning af andre. Og så kan man så sige, jamen hvis jeg ikke mener, at jeg overbeskytter, men at det er en nødvendig beskyttelse, så vil jeg ikke se mig selv grådig, men andre vil ikke måske kunne vurdere det. Og hvis du undrer dig over, hvorfor så mange folk, der undersøger deres tidligere, altså hvor de kommer fra afstamning, at de kommer fra adelige familier, så er det fordi, at dem, som har været grådige i middelalderen for eksempel, har som regel overlevet. Fordi de havde den her buffer af mad og andet, og mange af dem, som så ikke havde, de sultede ihjel. Og det er sådan lidt, okay, hvor skal vi så lægge de her grænser? Og det ved vi ikke. Altså, det er virkelig svært. Og jeg forstår jo godt de mennesker. Altså man kan jo så sige, at hvis du nu køber et jetfly, ikke? Privat jetfly, er det så til beskyttelse sig selv? Ja, det er måske nok lige lidt ud over kanten, ikke? Men jeg synes, du har fuldstændig ret. Altså, fordi, og jeg tror, det er på den måde, at nu er jeg jo nødt til at samle lidt til hobe til dig selv og din familie, ligesom jeg er. Men hvis vi nu vidste, og vi samler også lidt til dårligere tider, ikke? Og hvis vi nu vidste, at hvis der kommer dårlige tider, så kommer dine naboer bare ind med dejlig varm suppe, der er lavet, du ikke engang selv skal koge den. Og hvis du mangler et sted at bo, og hvis du mangler møbler, så giver dit lokalsamfund, de finder bare noget til dig og hjælper dig. Så vil vi ikke behøve at samle så meget, som vi gør nu. Så vil vores beskyttelse, vi vil stadigvæk have noget, som ligesom var... jeg tænker, det er meget dejligt, at der ligger en trøje, man kan tage på, lige når man står ud af sengen. At man ikke skal ud i fællesskabet først og finde en, ikke? Det synes jeg er meget skønt. Og et par bukser, for den sags skyld. Men vi vil jo ikke behøve... lige nu har vi jo en polstring, kan man sige, alle sammen, ikke? Vi har alle sammen et eller andet, vi skal bruge i den her måned, og så har vi gjort os nogle tanker om, hvor meget vi skal bruge en eller anden gang i fremtiden, som vi så også håber sammen på en eller anden måde, ikke? Og vi er frygtelig bekymrede, hvis vi ikke har håbet noget sammen til fremtiden. Og det behøvede, på den måde ligger der en masse, værdier fastlåst, fordi de ligger som buffer for den ene og den anden. Og det kunne jo være så skønt. Og Charles Eisenstein, han siger, at sådan en gaveøkonomi har jo eksisteret før. Hvor man, når man havde overskud af noget, så gav man det til nogen, der havde brug for det. Og det kan jo både være et smil, eller tid til at lytte, eller det kan være penge, eller møbler, eller tøj, eller alt muligt andet, vi har overskud af, ikke? Ja, eller i sangen Marken er meget. Så skal man skal efterlade noget til den fuglen, og den fattige skal også være med, ikke? Ja. Interessant tanke. Ja. Men samtidig kan jeg også, vi har også haft masser af gange hungersnød. Forestil dig en tid, hvor man forventer 30% af befolkningen kommer til at dø af sult. Og så kan man så sige, jamen hvad så hvis vi fordeler maden lige? Jamen så er det jo nogle tilfældige 30%, der dør, fordi der vil ikke være nok ernæring. Skal vi så til at beslutte os, hvem der dør, eller skal vi lade det være tilfældigt, hvem der dør? På basis af helbred, eller hvad det nu er. Hvis nogen ikke kan tåle at sulte så meget, vil de dø, ikke? Så det er sådan, at det er virkelig svær beslutning. Men kan man så sige, jamen okay, lad os kigge bort fra hungersnød. Nu er der krig. Hvem skal sendes ud til fronten? Hvem skal være de soldaterne? Hvis vi nu var i Ukraine, og Rusland kom, hvem skal sendes derud? Hvem børn? Hvems drenge skal sendes afsted? Og jeg kan huske, jeg var til en nytårsaftenfest, og faren, jeg var 20 på det tidspunkt, tror jeg. Faren havde drukket sig fuld, så sagde han så til mig, Bartek, jeg kan godt lide dig. Hvis jeg har valget mellem dig og min søn til at blive sendt i krig, så vil jeg klart vælge dig.
Og det sagde han så i meget beruset tilstand, og det synes jeg er ubehageligt. Men de beslutninger bliver taget. Men vi behøver ikke engang gå i krig. Vi kan kigge i samfundet. Der er nogle opgaver, der bare er mere ødelæggende end andre. Altså der er nogen, der bliver slidt ned hurtigere. Og der er nogen, der skal tage de opgaver. Ikke? Og hvem prøver at komme udenom, hvis de kan? Og hvem har så ikke nogen valgmuligheder? Og hvem bliver presset ud i det? Og jeg tror også, det ene grund til, at vi har jo den her udfordring med jobcenter og andet, at vi ved jo godt, at der er nogle ting, der altså, måske skal gøres, men hvem skal vi så have til det? Og så presser vi folk derud, og så på en måde siger, jeg vil helst ikke vide det, vel? Og så alle dem, som bliver presset ud, klager, og så siger vi andre, la, fordi vi har det godt. Ja, men det synes jeg, det er jo rigtigt nok, men og hvis vi så det i øjnene, så kunne vi, altså så tænker jeg godt, man kunne godt ligesom sige, jamen der er bare nogle job, der, altså nu handler det jo ikke nødvendigvis om at leve længst, altså men der er nogle job, der, hvad skal man sige, både er virkelig ubehagelige og virkelig anstrengende og virkelig træls og ikke særlig spændende og forkorter ens liv, ikke? Og der, altså dem, der skal tage de opgaver, dem burde vi jo ære på en fuldstændig anden måde, end vi gør, ikke? Ja. Så lige nu, der lukker vi bare øjnene og lader dem blive presset ud i det på en eller anden måde, vi ikke forholder os til. Ja. Og det behøvede vi jo ikke, og det kunne jo også godt være, at hvis man delte de der opgaver lidt, altså sådan så, altså ligesom på en spejderlejr, hvor man skiftes til at tømme toiletterne eller sådan, ikke? Altså, jamen så døde man måske heller ikke så, altså så forringede det måske ikke ens levetid så meget. Men der er vi ikke endnu, vel? Og jeg er da også med til at smyge mig udenom. Altså jeg melder mig da ikke allerførst til toilettømningen eller det der er værre. Altså det indrømmer jeg da om. Og der kan man jo sige, altså mine forældre har gjort utrolig meget ud af, at man skulle have sig en uddannelse, ikke? Og når man får sig en uddannelse, så er man i en eller anden grad sikret mod at skulle tage de der aller værste opgaver, ikke? Indtil man så finder ud af, at der sker et markedsskift, en ny teknologi kommer, og ens uddannelse bliver værdiløs, ikke? Og så må man omuddanne sig selv, eller efteruddanne sig selv. Ja. Altså jeg kan huske, jeg læste om, så gammel er jeg heller ikke, at da fotografiet kom, så klagede alle portrætmalerne. Det her, det var jo snyd, det gik jo alt for hurtigt. Ja, jeg kan mest huske, typograferne. Ja, det var der også. Og det kom fuldstændig bag på dem, og vel også på os andre, altså at sådan et helt fag kunne blive udslettet i løbet af, altså det var jo nærmest et år eller to, hvor de lå i konflikt, og så da konflikten var slut, så var der aldrig nogen, der havde brug for en typograf mere. Ja. Så det var jo overraskende. Men jeg har for eksempel engang været på sådan en økologisk højskole, hvor vi så, og der var tankerne meget, at man skulle ikke bruge store maskiner på markerne, for det ødelagde jorden og pressede den mere sammen, end den skulle og sådan noget. Så det betød jo i virkeligheden, at vi skulle gøre det med håndkraft. Så vi gik jo og samlede kartofler op og plantede gulerødder og alle mulige ting med håndkraft, men fordi at vi var sammen om det, altså fordi at det ikke var, altså så var det jo faktisk ret sjovt, altså og fordi vi ikke, nu var vi skulle heller ikke selv, vi skulle ikke leve af de gulerødder, der ville vokse op og alene, vel, men det behøvede ikke at være et skodjob. Altså i dag er det et skodjob at være dem, der skal gå og bøje ned i ryggen og skære hovedsalat af, eller gå og luge noget. Men det behøvede det ikke at være. Altså det var ret sjovt at være sammen om det, ikke? Og så det er meget også, fordi vi tillægger det en meget dårlig, vi tillægger det lavstatus, og så betaler vi meget lidt for det. Alting har sin pris, og vi glemmer nogle gange, hvilken pris der bliver betalt. For eksempel så har jeg ikke et manuelt job. Jeg skal hele tiden sætte mig ind i nye ting, og så man siger, det er jo bare luksus, det er bare spændende. Men samtidig, jeg glæder mig til om 2 uger, fordi så ved jeg, at jeg har forstået det, jeg så nu sidder med lige nu, ikke? men
nogle gange så sidder de med noget, som jeg ikke synes er spændende. Og jeg kan ikke lytte til en lydbog samtidig, mens jeg arbejder, fordi jeg skal tænke. Og jeg skal som regel tænke i både ord og billeder og andet. Så kan jeg ikke lytte samtidig. Nej. Så på en måde, så har jeg også en betaling, men hvis jeg så sidder og bygger et andet i huset eller lignende, jamen så kan jeg have musik, lyd eller andet kørende, hvor hjernen kan køre, og hænderne kan køre. Men her, no go, jeg er nødt til at være til stede, og det er især det, hvor det kræver kritisk tænkning, at har jeg det virkelig svært med en gang imellem, fordi jeg er nødt til at være bevidst om det. Hvad så, hvis jeg ikke har lyst til at være bevidst om det, ikke? Det er ikke rart. Eller hvis jeg ikke passer på mig selv nok. For eksempel, hvis jeg ikke har sovet nok om natten. Så synes jeg, det er en lidelse, at jeg skulle være bevidst. Så jeg må simpelthen sætte en masse ting op, så jeg faktisk kan performe på det level. Og det er ikke, fordi jeg skal klage. Altså, det er ikke det, men alting har en pris. Og vi forstår ikke altid prisen, hvis vi ikke har selv oplevet det. Nej. Men det er rigtigt. Det synes jeg er en god pointe. Og den, altså det der med, at man siger, at man tager arbejdet med hjem, ikke? Altså hvis man arbejder med nogle svære situationer i sundhedsvæsenet for eksempel, men sådan set også sådan noget arbejde, som vi laver, ikke? Jamen, så kører tankerne jo videre med det, man nu har været optaget af, på godt og ondt resten af dagen, ikke? Mens hvis man går der og skærer salathoveder, så er der altså ikke flere salathoveder, når man kommer hjem, vel? Så er arbejdet slut. Så ja, der er fordele og ulemper ved det alt sammen. Præcis. Og så tror jeg også, altså jeg tror meget på, at vi også som mennesker, er det noget forskelligt, vi kan lide. Altså der er noget forskelligt, vi er gode til, og der er noget forskelligt, vi kan lide. Jeg har lidt svært ved at se, hvem der skulle kunne synes, at det at være, kloak, altså det kan jeg bare ikke se pointen i. Altså jeg ved ikke, om der er nogen, der er du klar over, hvor mange drenge, der er vild med det? Det kan godt, det kan godt tænkes. Det der med, at prøv at se drenge, der sidder og leger med vand og laver kanaler og andet, ikke? Og så får de nu en stor maskine, der kan skyde med 180 bar vand, ikke? Jamen det er sikkert rigtigt. Ja. Det er der, og det værste er, at vi prøver at sælge det. Hvor er det usekset. Ja, det har ikke med sex at gøre. Ikke? Altså, det er jo sjovt for, altså, ja. Altså, jeg er sikker på, at der er rigtig mange, der vil synes, at mit arbejde er bare det mest dødssyge, der findes, ikke? Ja. Men, og ja, her til slut vil jeg gerne lige nævne en model. Ja. Jeg så på et tidspunkt et opslag, hvor der er en, der skriver, kan vi ikke alle sammen have organisationer som en krop, hvor de forskellige organer arbejder sammen, for at det hele skal fungere godt, og vi alle sammen skal have det godt. Og det første, jeg tænkte, det var, ja, hvis vi nu er en krop, hvem skal så være hudcellerne på håndfladen, og hvem skal være hjernecellerne? Ja. Men det kan også godt være, at hudcellerne faktisk har det bedre, fordi det her kan faktisk være kilden til ungdom. For hvis man nu tror på reinkarnation, ikke? Og man lever meget korte liv, så er man kun ung, så genfødes man, og så er man ung, så dør man ung, og genfødes som ung. I stedet for at man skal blive gammel og sidde på plejehjem. Ja. Ja. Altså vi kan altid putte et narrativ på og finde noget godt i det, ikke? Jo. Og negativt. Ja. Det tror jeg, du har ret i. Og det tror jeg, at den oprindelige bibeltekst, vi startede ud med, den siger, at det kan vi faktisk bare glemme. Altså der er ikke, det er ikke de rigtige sandheder, vi finder på den måde. Vel, det er ikke Guds sandheder, vi finder på den måde ved at... Men altså, vi har det jo hyggeligere med at lave vores egen positive narrativ over vores egen situation. Så det er jo, altså det kan jeg ikke sådan set se noget dårligt ved. Problemet er bare, at vi så tit gør vores egen situation mere positiv ved at gøre de andres dårlige, ikke? Det ved jeg faktisk ikke. Det er en måde at se det på. Men vi kan også se det på andre måder. Altså der har jo været masser af eksempler på, hvor nogle mennesker, altså vi kunne kigge på Noahs ark, ikke? Hvor han egoistisk, at han kun byggede arken til sig selv og sine dyr. Altså vi kan altid vende det om til, at hvor er den person slem. Ja.
Men vi kan også se det gode ting, der er kommet ud af det selvfølgelig. Jeg skal ikke forsvare alverdens forfærdelige mennesker, altså samord, der ved ikke hvad. Men vi kan jo starte i de små for os selv. Ja, det kan vi. Det er faktisk også det eneste, vi kan. Så lad os slutte med den. Ja, tak for i dag. Tak i lige måde.